det er glimrende ellers, det er. Jeg får lige lagt den videre med ydersiden der. Fordi hvis man bare bliver presset bund. Og det var det, vi så. Lad os følge den her. Øj, det er godt sendt ind, det her. Her er pilen. Jeg synes også, vi begynder at se en tendens til, at der er flere spillere, der søger ud på kanten og så helt ned til baglinjen. Og en aflevering tilbage i banen. Og det er en fejl. Ja, det kan blive fortalt muligvis. Ej! Øj, redning aldrig sådan. Ja, det må man sige. Lidt hovedrysten på Rom. Lidt tilfreds med... Kommer en hård aflevering tilbage. Nej. Ja. Og det trækker så også lige nogle af Roms spillere frem, og det skaber den her mulighed, og der kommer den måske! Er der hjørne? Det er der. Gulligt jagter Ronaldo, går lige forkert af den her. Har så fem mænd tilbage i pilen. Ronaldo kører bare mod baglinjen, kommer også derned, og så kan der ske noget her. Mulighed. Og der skulle... Ja. Uha. Med United, hvor at Zlatan var på holdet, og der kunne han stå og holde L2 inden, og det gør, så man bliver lidt bredere og kan holde modstanderen væk, og så spille den bare. Det minder jo lidt om det meta, vi har i øjeblikket. Oj! Kontrolleret start af begge spillere her. Der var den! Hvad så? 1-0! Der kommer derfra. Og det er så flot. Der kommer muligheden midt på. Det er meget. Skyder! Og så var den altså fra Marcuso. Øj, kæmpe forløsning. Med venstre benet lige på. Selvom det ligner et ristbak, så får den lille bue på uden på rækkevidde for målmanden. Relativt hurtigt vil han gerne have den derind, ja. Og så... Ej! Ryger den forbi med Pepe. Manden flytter målmanden til herfra. Der var det Pelé, undskyld. Holder lidt på den, venter på. Prime Turbo kommer frem. Ja, det er stærkt. Giver muligheden. Det var fortsat, den er der. Og så hul 1. Der kommer den så 2-1 til Marcuso. Og det var efter tilfældigheder, men det er godt. Kom frem på banen her af Marcuso. En god bold, det der. Ud på højre kanten. Så, så helt det der, det er smukt. Ej, det er et fantastisk mål, der kommer her fra Prime Turbo. Og så har vi spændingen i de sidste sekunder fra Tyskland ser til. Har ild i øjnene nu. Marcuso på tværs, og så slutter det så her 2-2 mellem Marcuso og Prime Turbo, men 1-0-sejren til Pilen betyder altså samlet sejr til FCK.